Velkommen til Dele TV. Mit navn er Harald Thorud. Og det er jo sådan, at licens, det er noget, vi giver til hinanden. Digital TV, det er noget, vi deler med hinanden. Derfor Dele TV. I dag er vi ude for at lave vores første afsnit, som foregår her i den her bygning her ved Bolius. Hvor vi lige om lidt går ind og interviewer Erik Sengs, som sidder som contentansvarlig for Bolius, der er videnscenter for boligejere. Så lad os gå ind og se, hvad jeg kan sige til det. Jamen, tak fordi, at vi måtte komme i dag til Bolius, Erik. Jamen, tak fordi, at jeg blev inviteret, eller I inviterede jer selv. Det er jo i dag, vi kører første afsnit på det, som vi kalder Dele TV. Og det er jo ud fra en præmis om, at vi gerne vil dele inspiration. Og derfor har vi jo sådan sat spotlyset lidt på dig og på Bolius. Fordi jeg har i hvert fald gjort en masse erfaringer. Og det kunne vi godt tænke os at dykke lidt ned i. Men først af alt kunne jeg godt tænke mig at høre lidt nærmere, hvad er Bolius, og hvad er din rolle egentlig i Bolius? Ja, det er relativt nemt at forklare, i og med at Bolius er et videnscenter for boligejere. Og alt det vi gør, det vi skal opnå, er at øge livskvaliteten for boligejere. Så vi skal ikke sælge noget som helst. Vi skal ikke lave store salgstrakter og konverteringer til, at du skal have frem med dankortet og noget den stil. Så vi skal udelukkende øge livskvaliteten for boligejerne. Ja. Og der må man sige, hvor fanden kommer pengene fra? De kommer så heldigvis fra Realdania, som er vores moderselskab. Det er et filantropisk foretagende, og de giver så nogle penge til os, for at vi kan øge boligejernes livskvalitet. Vi er derfor også non-profit, så for så vidt skal der bare stå 0 på bundlinjen, som populært sagt. Ja. Når det så er sagt, så er alt det vi laver, om det så er social, om det er digitalt, eller om det er vores magasin, det handler simpelthen om at øge livskvaliteten for boligejerne. Ja. Og det kan være lige fra, at du har en bedre økonomi, at du bor pænere, at du bor mere trygt, at det er nemmere, de ting du gør. Hvornår skal du slå græsplænen? Hvorfor er der huller i din græsplæne? Hvornår skal du tage æblerne ned fra træerne og bedre indeklima? Radon, som også er en af de store ting. Der faktisk der er 300 mennesker om året, som dør af radon-relateret kræft. Og det er sådan nogle ting, som vi så gør opmærksom på, således at boligejerne har nemmere ved at kunne øge deres egen livskvalitet med hjælp fra os. Ja. Hvor mange medarbejdere sidder i Bolius, og kan du uddybe en lille smule også, hvad er din rolle sådan helt specifikt? Ja, vi er omkring 35 mand, alt efter hvor mange af vores studentermedhjælpere man tæller med. Og så sidder jeg meget med, jeg er som digital strateg, som det hedder så smart. Og jeg prøver at få, når vores salgs, for vi sælger annoncer selvfølgelig, således at vi bruger de penge til at øge livskvalitet. Men når vores salgsafdeling har nogle idéer, og vores redaktionelle afdeling har nogle idéer, og vores online, så prøver jeg at se, om der er noget, som man kan lave på tværs af det. Ikke at det kun er mig, fordi der har vi rigtig mange dygtige kolleger, der også gør. Men når det så er sagt, så er jeg også meget med til at lave social arbejdet. Sammen med en kollega, der hedder Rikke, laver jeg meget Facebook, og vores redaktion er også med indover der. Og så sidder jeg selv rigtig meget med Twitter og en lille smule Google+. Og vi har en kollega, der hedder Mikkel, som er videojournalist, så vi laver meget YouTube og Vimeo-indhold, selvfølgelig også til vores egen hjemmeside. Og så har vi selvfølgelig en masse af journalister, som laver sådan det skrevne, og også, hvis man lige må reklamere til vores blad her, der hedder Bedre Hjem, som man kan hente gratis stort set alle, eller man kan hente gratis forskellige steder, eller få tilsendt for tror jeg, 150 kroner om året eller sådan noget. Men i hvert fald, alt det indhold, som der ligger i det har vi folk, der sidder og skriver, og så har vi nogle folk, som så også er med til at distribuere det, eksempelvis PR, kollegaer, og selvfølgelig i digitale kanaler. Nu er det ret taknemmelig, at du siger, at I har så ikke et produkt som sådan, I skal sælge, men I har nogle budskaber, der skal sælges, og I skal skabe en eller anden form for værdi, og sådan er det jo for de fleste virksomheder. Jamen, der er selvfølgelig en salg og en transaktion i sidste ende, men der er noget værdiskabelse på vej derhen i de forskellige faser. Ja. Hvilken form for værdi skal I så skabe, og hvordan kan I måle på det? Ja.
Du sagde før, at vi ikke konverterer folk, og det gør vi ikke på den måde, hvor vi skal sælge noget bagefter, men vi konverterer lige så meget som alle andre virksomheder, som arbejder med digital marketing. Ja. Vi prøver selvfølgelig at overtage boligejere, der kommer ind på Boligs.dk. Vil du ikke have vores nyhedsbrev? Vil du ikke være venner med os på Facebook? Prøv at følge os på Twitter. Gå ind på YouTube og se, hvad vi har derhen. Tag fat i vores blad hos de steder, hvor du kan få det. Ja. Så vi laver selvfølgelig noget konvertering. Og det i alt det indhold, som vi laver der, det er der, at vi skaber den værdi, som der skal til, før at du øger din egen livskvalitet. Ja. Og jeg tror, vi alle sammen ved, at hvis jeg siger til dig, du skal lufte ud, fordi det er godt mod skimmelsvamp i din lejlighed, eller dit hjem eller din bolig, så ja, okay, det er jo fint, så ved jeg det. Ja. Man gør det ikke. Nej. Men hvis du så bagefter ser på en Facebook-update, at der er altså en udfordring med skimmelsvamp i det område, som du bor i. Der er igen et bedre hjem, et tema på 16 sider om, hvordan forskellige mennesker arbejder med indeklima og skimmelsvamp. Og vi har 3 artikler online nye omkring 10 gode råd og fif og sådan nogle forskellige ting, plus at det kommer i nyhedsbrevet. Det vil sige, hvis vi tænker alle de her kommunikationskanaler, plus vores eksterne, altså vores samarbejde med nogle forskellige medier, og det klassiske PR-arbejde, hvis man bare sender nogle historier ind, så bliver du bombarderet, eller i hvert fald forhåbentlig bliver du ramt så mange gange af af de budskaber, som vi har om, at du skal lufte ud 5 minutter. Eksempelvis også her, når du kigger med, gå hjem og luft ud 5 minutter med det samme. Det er rigtig fornuftigt i forhold til indeklimaet. Men alle de kanaler, som vi har, der prøver vi at overtale folk til at gøre noget, som er selvfølgelig deres eget bedste. Ja. Og det gør vi, fordi vi gerne vil øge den livskvalitet, som man så. Og det måler vi på forskellige måder. Men overordnet set, der måler vi på de kriterier, som jeg talte om før, altså økonomi og indeklima og sådan forskellige ting, at vi har omkring 200.000 boligejere, som har krydset af i nogle spørgeskemaer, hvor de siger, jamen vi har fået øget livskvalitet på baggrund af noget, som vi har fået hos Bolius. Ja. Så det er meget, meget, meget vigtigere for os, end det reelle økonomiske regnskab. Ja. De der 200.000 boligejere, hvis man dividerer det op imod, hvor meget omkostninger er ved at have Bolius, så koster det omkring 140 kroner per person, altså per dansk boligejer, som vi øger livskvalitet for. Så det er en måde, vi regner det på. Det er ikke sikkert, at alle kan bruge det til noget. Men skal man tale mere omkring det, som vi ser, der er værdien i, at nu går jeg ned i sådan mere social del af den. Ja, jeg kunne godt tænke mig at stille et spørgsmål, fordi nu viser du det trykte magasin. Ja. Og det antager, det har levet i en årrække. På et tidspunkt, der kommer du ind som digital strateg, og der må have gået nogle overvejelser forud for det, der sagde, jamen vi har jo godt nok det her trykte magasin. Vi har måske også et e-mail nyhedsbrev, men der må have været nogle overvejelser i at sige, vi skal noget mere digitalt og sociale medier, hvordan kan vi bruge det? Ja. Kan du prøve at sætte ord på, hvad var sådan bevæggrunden egentlig for at hoppe ud i det? Ja. Vi har 112.000 mennesker, som modtager vores nyhedsbrev 2 gange om ugen. Så for så vidt digitalt er ikke noget, der startede med mig. Nej. Fordi der har været rigtig mange dygtige kolleger, der har lavet lang tid. Ja. Jeg har måske pusset lidt mere på for social-delen. Ja. Og ud fra nogle forskellige betragtninger. At vi gerne vil skabe de her relationer. Fordi, som jeg sagde før, når man bliver påvirket flere gange af et budskab, så er jeg sandsynlighed for, at du gør det, som budskabet indikerer, højere. Så hvis vi skaber en relation til dig, og der mener jeg ikke en relation, hvor man giver et knus, men en digital relation, hvor vi har nogle data på dig i forskellige sammenhænge. For skabt et talerør måske? Eller? Ja, for det er nyt præcis. Jeg kommer ind i din inbox, hvor jeg kan sige det. Jeg kommer ind på din Facebook-feed. Jeg kommer ind på din brevspakke med bladet her. Ja. Så det er, og social-delen der gør, at vi kan begynde at interagere, i stedet for at det bare er one way. Så derfor vil vi gerne have de her relationer sammen med vores brugere, og vi vil gerne få brugerne til at skabe noget indhold sammen med os. Ja. Således at de får et ejerskab på det her indhold. Eksempelvis her nu, det er lige op til Halloween, det her bliver optaget. Og så folk, vi vil jo gerne lave græskarhoveder og alt muligt sjove ting med det. Så spørger vi folk, om de har lyst til at dele deres billeder med det. Og så, det gjorde vi på Facebook her for et par dage siden, og så i morgen, tror jeg,
Der har vi et billedgalleri klar med brugernes græskarbilleder, og så okay. Nogle gode råd omkring. Så det er på den måde, når du siger, at I vil gerne have brugerne til at være med til at skabe contenten for jer, ja. Der I inddrager det, som de selv har lagt ud på de sociale medier. Præcis. Okay. Og der kan man så sige, at græskarhoveder, det er måske ikke det mest vigtige i hele verden, men det kan jo lige så godt være brugernes gode råd til, hvordan du husker at lufte ud, hvordan du sørger for altså alle de her forskellige ting, som vi nu engang arbejder inden for, hvor ofte eller ikke hvor ofte, hvordan man på bedst mulig vis maler sit hjem, hvordan man undgår nabostridigheder, fordi vi ved sikkert alle, at naboen kan larme og være irriterende, eller de har børn, eller de spiller høj musik. Hvordan undgår man den slags? Og hvis vi kan få brugerne derude til at give deres eksempler på det, plus vores fageksperter, vi har nogle fageksperter, som ved rigtig meget om nogle forskellige områder. Hvis man blander de to ting, det er sådan lidt teori sammen med praktisk, så kan vi formidle det meget bedre, end hvis det er bare teori, fordi det plejer at være sådan en lille smule kedeligt, og især når vi taler social, hvor man måske ikke har så lang tid til at have brugernes interesse. Så I kan formidle det meget bedre ved, at I kobler eksperterne, jeres egne eksperter og brugerne. Er det noget i forhold til at være troværdig i forhold til brugerne, eller gøre det personligt, eller noget, man bedre kan relatere sig til, end at det hele tiden jer, der giver det rigtige svar? Eller? Det er alle tre. Vi vil ofte insistere på, at vi i hvert fald fagligt set nok har det rigtige svar. Ja. Men det faglige rigtige svar kan man jo eksemplificere ved brugernes måde at gøre det på, eller gøre det forkert på. Ja. Fordi det kan man jo også lære af. Ja. Og vi ved selvfølgelig ikke alt om alt, så derfor bruger vi også eksterne til at hjælpe os med det. Ja. Og det leder så hen til den sidste pointe, både i forhold til det eksterne, men også når brugerne har været med til at lave indhold sammen med os, så kan vi ofte bruge det behov, som mange har om at vise frem, at man er dygtig, eller man kommer ud i medierne, eller altså det der 15 seconds of fame. Ja. Nu lyder det helt vildt kynisk, men det synes jeg måske ikke det er alligevel, fordi du har været med til at lave noget, og du brænder for det, og så kan du så også via vores platform, fordi vi når ret mange boligejere, cirka 150-160.000 boliger, unikke sessions om ugen på Bolig.dk, altså lige nu, dem kan du nå ud til med dit navn, eller med det input, man nu engang har, om det er så et græskarbillede, eller om det er fordi man er ekspert inde på et eller andet område. Ja. Og så derfor bruger vi vores egne distributionskanaler, vi bruger brugernes indhold, og så dermed bruger vi også brugernes netværk til at kunne distribuere vores indhold ud igennem. Ja. Hvis ellers de synes, at det er interessant. Vi kan jo ikke kræve det af dem, eller pådutte dem det. Men det er jo så vores opgave at gøre indholdet så super vigtigt og super sjov og super interessant, at brugerne har lyst til at dele det videre. Det er jo en af de der meget vigtige ting i social media, som man skal kunne finde ud af. Jeg vil bare sige, at det er ikke altid, vi kan finde ud af det. Nogle gange så fucker vi fuldstændig op. Det lærer vi så af, og så prøver vi at gøre det bedre næste gang. Men det er altså vigtigt, at vi har den der interaktion med brugerne, for ligesom også at efterfølgende kunne spørge dem om, hvordan synes du, at det her gik. Og det kan man så sige, 111.000-12.000 mennesker på et nyhedsbrev, det er jo masse distribution, og så sidder vi og snakker med en over på Twitter bagefter. Det er ikke helt det samme selvfølgelig, men begge dele har værdi, fordi vi bliver klogere af en til en, og vi bliver klogere af den digitale adfærd, der ligger i nyhedsbrevets distributionen. Så jeg hørte egentlig sige to ting, at i forvejen kommer ud til rigtig mange brugere, men ved at udvide brugen af digitale kanaler og sociale medier, så har det egentlig bare flere kontaktflader med jeres brugere og jeres målgruppe. Præcis. Men hvilke tanker lå der så i valget af platform? Der er jo rigtig mange platformer at vælge mellem. I nyhedsbrevet, der var I måske i forvejen, men du har i hvert fald været med til at vælge nogle øvrige platformer. Ja. Hvilke nogen har I valgt, og hvorfor valgte I lige præcis dem? Altså vi startede med Facebook, og det var før min tid, og jeg tror bare, at på det tidspunkt var det, lad os kaste os ud af det og prøve det uden den store strategi. Ja. Simpelthen fordi, Facebook det er jo social media kongen på en eller anden måde, ikke? Og i hvert fald hvis du skal bredt ud. Ja. Altså da jeg startede, der begyndte vi at tale om, hvad kan vi tilføje mere, og faktisk var vi med i Social Media Week, der plejer at være, jeg tror det er i februar eller marts her i København. Og på det tidspunkt, der skulle vi til at lave vores strategi for social, og så tænkte jeg,
jeg vil gerne være på Twitter samtidig med, så vi har nogen at snakke med, fordi det er jo sådan nogle typer, som der er mig, som snakker om social og digital hele tiden. Ja. Og det er måske ikke via vores klassiske Facebook-kanal, hvor vi taler om skimmelsvamp, som jeg snakker om før, og alle de andre ting. Ja. Så derfor tænkte vi, de VIPs, de her first movers, som der er på Twitter, ja. Dem kan vi få fat i ved at være der. Ja. Og så SEO-mæssigt var der måske en tanke i forhold til Google+, fordi vi vil gerne have sådan integreret det i forhold til den der authorship, som Google har slået ihjel for et par måneder siden. Ja. Så tak til det. Tak til Google for det. Men så det var i hvert fald nogle overvejelser i forhold til det, og nu taler vi så om, at fordi vi går meget op i, hvilke situationer er vores brugere i, og hvordan kan vi så hjælpe dem i de situationer. Ja. Så det ikke er bare kvinder mellem 35 og 45, som vi går efter. Så de situationer, dem ser vi på, plus en lille smule demografi og den slags, for ligesom at sætte det op imod, hvor kan vi så få fat i de her brugere, som vi i dag ikke får fat i, hvor vi ikke øger livskvaliteten. Ja. Så sådan et sted som Pinterest er, vi har ikke besluttet nu, men min godt feeling er, at det var ikke længe før vi også går ind der, fordi vi har rigtig, rigtig meget billedmateriale, som også giver god mening, at man kan lære ud fra. Okay, så der er en af to ting i det, at nu går jeg overvejer endnu et medie, som ikke er på, Pinterest. Og siger du, at I har egentlig brugt nogle kræfter på Google Plus om få noget øget synlighed. Og efter jeg bruger kræfter på det, så dræber Google egentlig authorship-delen. Ja. Er det så spildte kræfter? Jeg møder rigtig mange, der sidder og siger, jamen, vi gider ikke at hoppe på Twitter for eksempel, fordi i morgen er det et nyt medie. Ja. Og så er det jo spildte kræfter. Men samtidig så hører jeg også dig sige, men I værdsætter egentlig det at have dialogen. Og dialogen, den har man jo, mens de er på det medie her, men det så er rykke over på det andet medie, ja. Så fortsætter man bare dialogen der. Så er det for jeres spildte kræfter, eller hvordan har I brugt det, og hvordan forholder I jer til? Nej, jeg synes ikke, altså spildte kræfter er, hvis man kaster sig over noget, uden at tænke sig om, og gør det, stopper og ikke bruger det. Og vi har gjort præcis det modsatte. Simpelthen bort fra, at vi startede på Facebook, men ellers, vi går ind i Google+, fordi vi kan se, at der er nogle fordele, rent SEO-mæssigt, ved at koble det op i forhold til vores journalister. Ja. Men inden vi så rent faktisk kommer derhen, så ændrer verden sig. Og det betyder så bare, at vi bliver klogere på, hvad er det, vi kan bruge Google+ til. Og jeg tror ikke, vi kommer til at bruge Google+ så helt vildt meget. Og det handler også om, at vi skal være meget, altså udbredelsen, som vi arbejder med, skal være relativt stor. Det er måske ikke det, Google+ er kendt for. Og jeg er stor personlig bruger af Google+ selv, ja. Men det er måske mere over i igen det her digitale marketing og det her ting. Ja. Måske en lille smule mindre boligejere. Men jeg synes ikke, at tiden er spildt, fordi vi rent faktisk er blevet klogere af at være der. Så det skal man også tænke på. Og så, jeg kan ikke huske, hvem der sagde det, men der er sådan et dejligt kinesisk ordsprog, som går ud på at stille spørgsmålet, hvornår er det bedste tidspunkt at plante et træ? Og det er for 100 år siden, eller for 10 år siden, eller hvor lang tid et træ nu skal have for at vokse op, fordi du kan jo først høste æblerne, eller hvad det nu afkaster er, når du ligesom er kommet lidt længere hen. Ja. Og det skal man så sammenligne med, at vores nyhedsbrev på 112.000 mennesker, som er relativt stort, de startede også på 0 på et eller andet tidspunkt. Ligesom Twitter også har startet på 0 på et eller andet tidspunkt. Og det er ikke sikkert, at vi kommer aldrig til at nå 112.000 følgere på Twitter. Det er jeg sådan set ikke interesseret i, fordi det er lån, jeg gerne vil have. Ja. Og muligheden for at gå på Twitter gerne og se, om der er nogen, der spørger om et boligrelevant emne, og så lige gå ind og hjælpe derinde. Fordi det handler jo også om at skabe de her ambassadører, ja. Som kommer på baggrund af de relationer. Så det er faktisk en form for kundeservice, du ja. Ved, at du ser, hvem stiller et spørgsmål ud. Ja. Ikke nødvendigvis til Bolius, men bare ud i det åbne. Ja. Og det er et af de allernemmeste ting at gøre på Twitter. Alle kan gøre det. Du behøver ikke engang sætte noget som helst. Det koster ingen penge, så vidt. Lav en Twitter-profil og søg på, eller simpelthen bare følg med i Twitter-hjernen og se, hvem der har et eller andet indhold. Et spørgsmål, som du har noget indhold, der kunne svare. Og så bare sige, hej, her er et svar på, og så bare køre dialogen derfra. Det er ikke sikkert, at det kommer en kunde ud af det, men du får i hvert fald et positivt syn på dig. Og det gode ved social, i hvert fald ved Twitter og Google Plus og den slags, er jo, at alle andre også skal kigge med. Det vil sige, hvis du rammer en person, som har et relativt stort netværk, så vil de jo også se med det samme. Og så kan man være en lille smule
taktisk at se på. Vi har kun dem, der har stort cloud-nummer, hvis ellers man synes, man kan bruge det til noget. Ja. Men i hvert fald tjek, ikke kun bruge cloud, det er ikke godt nok, men se på, hvem af de her mennesker, som der er et potentiale for at tale med, har noget cloud, altså ikke den der betydning med det, altså har noget pondus og noget first mover, og måske påvirker rigtig mange. Så nogen, der har et stærkt talerør vel ud til øvrige relationer, som kunne være interessante for Bolius eksempelvis. Ja, det med sådan noget relationsteori, kalder sådan hubs og keynotes. Find sådan nogle typer, ikke fordi man kun skal hjælpe dem, fordi så er det bare... altså så er de useriøst, og så er det ikke autentisk mere. Men hjælp alle, men når man får fat i sådan nogen, så virkelig prøve at se, om man kan hjælpe dem mere og mere. Ja. Eksempelvis Beredskabsstyrelsen talte jeg med for ikke så lang tid siden, fordi de har jo mange følgere på Twitter, og de har, når der er stormflod og de her ting, som jo sker hele tiden i Danmark efterhånden, så snakker jeg med dem og sagde, at næste gang der er en stormflod, så kan I jo overveje, om I måske vil bruge noget af det indhold, som vi har. Fordi vi vil ikke sælge noget, så derfor er det ikke noget problem i forhold til at det er offentligt og sådan noget. Og samtidig med behøver I ikke selv at lave det indhold. Så det har vi snakket om. Indtil videre der har ikke været nogen stormflod endnu. Men når det kommer, så vil vi prøve at snakke med dem om det igen. Så det er den der relationsopbygning, som vi kommer tilbage til hele tiden. Og det så er jo også boligejere til at lave indhold sammen med os, eller om det er så mere distributionsmæssigt, at vi kan hjælpe nogen, som måske kan give noget trafik tilbage. Ja. Så du bruger egentlig content og indhold til en form for kundeservice, at du giver svaret på nogle ting, og det kan så godt være, at vedkommende løber videre, men så har du trods alt påvirket en eller anden retning, fået måske styrket genskabet til Bolius, eller der spreder sig nogle ringe i vandet, på at I kan få noget positivt. Ja, altså vi har en redaktør ansat, som stort set ikke laver andet end at besvare spørgsmål. Hun svarer omkring 500 spørgsmål om måneden til folk, som det er så ikke på Twitter, men det er altså det hedder Spørg Bolius, altså Spørg Eksperten, som vi kalder det. Der kan man gå ind helt gratis, få svar på nogle forskellige spørgsmål omkring, om det så er nabofejder, eller hvor man skal passe på i forhold til fundamentet ved huset, eller hvad et hul i en græsplæne kan være, hvilke dyr der har lavet det hul. Ja. Og det svarer vi så på, og så samtidig med bruger vi det til indhold på Bolius.dk. Det bliver sendt i nyhedsbrevet på Facebook. Der lader vi eksempelvis med det der med hullerne, det viser sig at være en rotte, der har lavet de huller, så vidt jeg husker. Men så spørger jeg på Facebook, hvad tror I det her er, inden I går ind og kigger på Bolius.dk for hvad svaret er. Og så begynder folk sådan at snakke om, hvad er det her for noget. Og så kan de gå ind bagefter, så vi både får trafik, men også får folk til at tænke over, når jeg huller i græsplænen, hvorfor er det så, jeg har det? Ja. Er det fordi, jeg har rotter, eller er det en fugl, der har været forbi, eller er det bare en orm, sådan et lille bitte hul? Ja. Altså igen, det lyder måske banalt, alle de her ting, men der er masser af folk, som interesserer sig for den der skide græsplæne. Fordi det er sgu da irriterende, når de der huller kommer hjem, man gerne vil have det til så pænt ud. Og nej, det er ikke liv og død, men alting er ikke liv og død, heldigvis. Så det kan være, det her, det er bare et eksempel. Ja. Det er jo alt, som vi prøver at formidle på den her måde. Det lyder lidt som om, I laver sådan, I arbejder med sådan et økosystem, at fordi mange, i hvert fald djævelens advokat, ville sidde ude på den anden side og sige, fint nok, I har ansat en til at bare svare på spørgsmål og have dialog med brugere og potentielle kunder. Men I bruger det så til at sige, men der får vi noget relevant viden, eller vi får i hvert fald noget viden, som gør, at vi kan lave content mere relevant. Og det er så noget, I bruger til en kasse fiskekorn ud, til at sige, at vi skal have genereret noget trafik ind til vores hjemmeside. Og nu i jeres tilfælde skal I så ikke sælge noget andet end budskaberne. Men var man nu en virksomhed, der skulle sælge et produkt, jamen så er det egentlig også sådan, at dialogen med kunderne eller med brugerne giver mening. Ja. Hvis man tager læring med og bruger det til at skabe øget relevans. Ja. Og du kan også sige i forhold til, hvis du har en brevkasse, og det lyder som om det er sådan noget hjemmet, eller noget helt vildt old school, men hvis du har en brevkasse, så finder du også ud af rent faktisk, hvad brugerne ikke forstår. Ja. Og så ved du også præcis, hvad du skal svare på. Ja. Så vi på vores redaktionsmøder, så taler vi igennem, hvad er det, der bliver spurgt mest efter i vores brevkasse, og hvordan siger vores Google Analytics-tal ud, og vores social-tal, og alle de her ting, som man skal igennem. Ikke? Ja. Men hvis vi lige pludselig lægger mærke til, at nu er der en stor interesse for græsslåmaskiner,
hvornår man skal slå græsset for sidste gang. Ja. Så er det selvfølgelig, fordi det er efterår. Men er det nu, vi skal tale om det, eller er det om 3 uger, eller var det for 3 uger siden? Ja. Og det kan vi kan stort set følge med i det, fordi vores interesse den stiger simpelthen. Ja. Og det kan man så også se på tallene på de artikler. Men det kunne jo være, at Ekstrabladet eller en eller anden havde linket ind til vores artikel, som vi er så heldige, at de gør regelmæssigt. Ja. Men på den måde har vi sådan en direkte dialog til boligejerne. Ja. Og der vil jeg så bare mene, enhver virksomhed, som skal sælge noget, brug den her tilgang. Lad være med at gøre det helt så stort, som vi gør, fordi det er jo, skal også tænke på omkostninger. Ja. Men altså svare 2, 3, 4, 5 ting om måneden. Og det er jo ikke svært. Altså, det er bare, altså man kan gå på Twitter gerne og finde de der spørgsmål, eller på en Google Plus community, eller i LinkedIn community, eller Facebook har også den slags communities, og så lave noget indhold, og så lige penge vedkommende og sige, hey, jeg så, du havde det der spørgsmål, her er et link til, hvordan vi ser den her, og så har du allerede dialogen i gang. Ja. Og så er det værd, at du kan omdanne vedkommende til en ambassadør, og måske på sigt en kunde, eller en, der anbefaler dig til, eller din virksomhed til andre, der skulle være kunder. Ja. Noget af det der, som du var inde på tidligere, som jeg synes er meget kendetegnende for jeres medarbejde på, det er, I prøver nogle ting af i en eller anden moderat effekt, og så siger I, jamen, virker det, eller virker det ikke, og så tager I læringen med, og så gør det måske endnu skarpere, eller retter lidt mere til, og får den der relevans. Ja. Kan du ikke prøve at give et eksempel på noget, som I har gjort, som gik rigtig godt, måske endda over forventning, eller som bare overraskede jer, over at var det virkelig relevant for vores brugere, og så også et eksempel på, jamen, I har også gjort nogle ting, som ikke havde den effekt, I ønskede, og jeg giver 2 konkrete eksempler på det. Ja. Nå, men altså, hvis vi bare lige tager den der billede, græsbanen igen med de der huller. Ja. Altså, Rikke, min kollega herinde, som jeg laver Facebook sammen med, det var hende, der udvalgte den, fordi jeg tænkte, hvem fanden interesserer sig for græsplæner. Jeg er personligt ret ligeglad med græsplæner, men nu husker jeg ikke præcis tallet på den der, men den eksploderede, og folk var helt op at køre omkring det. Og det viser jo bare, at man er nødt til at prøve tingene. Så var det Rikke, der havde ret, så det var jo fedt for hende. Men fremadrettet vil vi selvfølgelig lave mere af den slags. Ikke bare fordi vi har lavet en post, men vi vil igen teste af hele tiden. Og så kan jeg sige, at det var efterårsferien, her for et par uger siden, der lavede vi tænkte, vi lavede noget sjovt her i efterårsferien, så kaldte vi det #pletuge. Fordi vi har en dame, der hedder Fru Grøn, som fortæller om, hvordan man gør rent forskellige måder, på en grøn måde, så man ikke bruger alt muligt usunde. Og Fru Grøn, det er en ekspert, I har? Ja, det er præcis. Ja. Og hun optræder sådan nogle videoer, som vi fik lavet fra Mikkel. Og så tænkte jeg, så laver vi nogle sjove billeder og et lille hashtag på det, og skriver ketchup og blod og alle de der ting, man nu kan have pletter på sofaen, eller på hvor det nu er, man har pletter hen. Og så en om dagen, så tænker jeg, det kunne sgu være sjovt, både på Facebook og på Twitter, og vi gik helt amok, og Google Plus også. Og det var sådan lidt kedeligt. Altså det var meget, meget, meget under vores normale tal for engagement og for generelt feedback på det. Så da vi har kørt det 2-3 dage, så tænker jeg, fuck it, det gider jeg ikke mere. Jeg smækker det hele sammen i en stor post, som jeg tror, vi lavede det i weekenden der, hvor vi har mindst engagement, som vi ligesom har et eller andet ligger. Ja. Og så gav den som nogenlunde godt der. Fordi vi, i stedet for at trække det helt ud, så lavede vi det hele sammen. Så der havde jeg miskalkuleret, hvor interessant det her var. Ellers havde jeg bare ikke været stærk nok i at eksekvere på den måde. Så det er ikke sikkert, vi har lavet et tilsvarende noget omkring, hvordan du stabler og hugger brænde og sådan noget. Så det er ikke sikkert, at vi laver #brandeugen eller sådan noget lige forløbet. Nej. Så på den måde, der skal man sgu også bare, altså når der er noget, der ikke fungerer, så finde ud af, hvorfor det ikke fungerer. Se på tallene. Måske endda spørge brugerne, hvorfor de ikke rigtig synes, det var interessant. Ja. Og så lær det, eller hvad man gør det igen, eller gør det igen på en måde, hvor det giver mening. Ja. Du siger meget af det er også en meget timingsmæssigt, eller timing bestemt. Nu er det for eksempel Halloween, sagde du indledningsvis. Enhver virksomhed kan jo kigge på, at nu er det årstiden for Halloween. Hvordan kan vores produkt, eller vores DNA som virksomhed, spille lidt i noget, der er relevant for Halloween? Men hele den her tilgang, altså der skal jo noget planlægning til. Det kan godt være, at det er for sent nu at komme ud med et eller andet. Ja. En hashtag og en kampagne rundt om den, og noget indhold. Men sådan hele jeres tilgang til det der med at planlægge, altså arbejder I med sådan en contentplan, indholdsplan, eller har I redaktionsmøder ugentligt, eller hvordan deler I den her viden også, som gør jo hele tiden noget læring?
Vi har redaktionsmøder ugentligt, og vi har nogle forskellige teams, der fokuserer på forskellige perspektiver på indhold. Ja. Eksempelvis har vi noget, der hedder faktaartikler, de er faktisk alt for lange til, hvad man normalt vil sige, at der skal være på internettet, altså i tekst, ikke? Ja. Men det er 40% af vores Google-trafik, der kommer ind på de artikler, ja. Og vi bruger, jeg tror det er 10% af vores indhold, der er det. Så der er et mismatch, og efter vi fandt ud af det, ved vores kollega Daniela, som sidder og hun startede for nogle måneder siden, og så har hun givet os den insight, tænkte jeg, så det ender nok med, at vi måske kommer til at lave lidt mere fakta, i hvert fald nogle flere ressourcer den vej. Men når vi har sådan en faktaartikel, så ser vi rundt omkring den og siger, at det kan blive til en video, det kan blive til 10 gode tips, det kan blive til nogle Facebook-updates, hvor vi spørger om brugernes indhold, og det kan blive til nogle PR-pitches, som vi kan sende ind til nogen. Ja. Og altså, det kan simpelthen bruges til rigtig godt. Det kan også blive til quizzer og alt muligt andet, hvor vi kan få mere indhold. Så i forhold til, hvordan vi organiserer os, så er det på det perspektiv at tage udgangspunkt i noget, som vi har, og så simpelthen versionere noget indhold til andre kanaler. Det er en måde at gøre det på, og så har vi nogle redaktionssider. Så du siger, I planlægger egentlig, jamen lad os sige, at vi skal have 3 stykker indhold, eller 3 budskaber, skal vi have ud i den her uge her, men versionere det til hver kanal? Nej, ikke på den måde. Altså det sidste ja, men ikke det første. Det er ikke sådan, at vi tænker, nu skal vi have 3 stykker budskab ud, fordi vi har det her budskab. Nej. Men det er mere, vi tænker i emner, som nu lad mig bare sige, vi kommer til at have noget om brænde. Nu må vi se, om jeg må sige det her eller ej, men det er vel, så vigtigt er det vel egentlig heller ikke, om vi gør det eller ej. Men der har vi kigget på det indhold, som vi har brænde i dag. Og så ser vi på SEO-mæssigt, hvor har vi noget potentiale. Både i forhold til keywords, men også i forhold til on-site SEO, hvor man linker til mellem artiklerne. Således at, så gør vi lige præcis det, du siger med nogle forskellige artikler. Men det er ikke sådan, vi siger, at nu skal vi have 3 elementer ud. Nej. Altså vi laver det, der giver mening for brugerne, og så tænker vi distribution, hvornår det er relevant. Og i forhold til distribution, fordi jeg synes, man skal tage de der 2 ting, de spiller meget sammen, men man skal også se dem adskilt. Fordi når du først har indholdet, i hvert fald når du laver noget evergreen, altså noget, som altid kan bruges, som ikke er en nyhed, så kan man faktisk godt bruge, eller så skal man se distributionsdelen ved siden af, og sige, jamen vi har brug for nogle forskellige indholdselementer i vores nyhedsbrev, og der er brænde så et af dem. Ja. Og når vi siger, at det er nu vi kører på, fordi det så også er med i Bedre Hjem eksempelvis, jamen, så har vi også noget på social, og vi har nogle forskellige andre ting. Men det er ikke sådan, at vi absolut siger, at vi skal have 3 stykker indhold på det her. Altså der tager vi udgangspunkt i, hvad der giver mening for brugerne, og hvad vi ikke har berørt endnu, i forhold til, hvor der også er et SEO-potentiale. Ja. Lige for at tage fat den der med versionering af indhold. Jeg møder i hvert fald flere, eller en lang række virksomheder faktisk, der siger, at vi kan ikke overskue at være mere end på 1 eller 2 gældende medier. Lad os sige en virksomhed, der er på Facebook. Men vi har ikke overskud til, at vi også skal dele det samme budskab på Twitter, eller lave billedet på Instagram, eller Pinterest for den sags skyld. Ja. Hvad er din tilgang til det her med at bruge noget tid på at versionere budskabet, så man har i princippet det samme budskab, men det kommer ud på flere kanaler? Ja, jeg tror ikke, jeg vil kalde det budskaber. Jeg tror, jeg vil, altså i den ånd, der hedder content marketing, så vil jeg også, hvordan kan jeg hjælpe folk? Ja. Og det er ikke kun os, der kan gøre det. Det synes, altså for mit perspektiv, når jeg er mere kommerciel og ikke er i bolighussammenhæng, så handler det om, hvordan kan jeg hjælpe folk til at blive dygtigere til det, de har brug for. Ja. Ikke fordi jeg skal tjene noget på det med det samme, men hvordan kan jeg hjælpe mennesker med at hvornår man skal slå græsplænen, hvordan man undgår skimmelsvamp. Eller hvis man arbejder med sociale medier, jamen så laver der jo en blogpost om her er de bedste måder at arbejde med. Altså sådan regner du engagement ud på Facebook. Ja. Når du har lavet den, så kan du lave en, der hedder her er de 10 gode eller bedste fif til at lave bedre engagement på Facebook. Ja. Så laver du en, hvorfor laver du engagement på Facebook? Altså allerede der har du 3 blogposts, som du sagtens kan lave. Ja. Og det behøver ikke lave dem samtidig med hinanden. Du simpelthen bare lave dem i det tempo, man selv kan. Og så når man har lavet de 3, eller når man har lavet nummer 1, så lave et billede, som understøtter det.
Ja. Og det er ikke sikkert, at du kan nå det med det samme. Så sætter du det ind 2 måneder senere, og så sender du det ud på Facebook igen, men så har du også lige pludselig mulighed for at lægge det på Instagram og Pinterest. Ja. Og når du så er ude og tale om det i virksomheden, og laver du en PowerPoint, at nu skal vi alle sammen arbejde mere med engagement, så er I ikke søde nogle gange lige at bladre vores billeder på Facebook igennem, så algoritmerne kan se, at der er noget interesse for det her. Ja. Jamen den PowerPoint, hvis det er det, man bruger, du laver der på de der 10 sider, den lægger man der på SlideShare, så har du igen noget indhold. Ja. Så det er simpelthen hver eneste gang, man laver et eller andet, som har et perspektiv på det, som man startede på den ene eller anden måde. Det er jo indhold hele vejen igennem. Og en ting, altså Thomas Wigum, tror jeg de fleste kender, der ser med her. Jeg synes, han er ret god til også at tage noget dialog, som han har set på Twitter, eller selv har været med på Twitter. Så lige lave et screenshot på det, og så smide det over på Facebook, og så kommer et perspektiv på det. Ja. Jeg har ikke sådan, hverken boløs eller selv har gjort så meget af det, men det er også et godt eksempel på, at der får du også brugerne med til at skabe noget indhold, som andre så kan blive klogere på. Jeg vil også vise her et eksempel på i Bedre Hjem her, hvor vi det er selvfølgelig et helt klassisk blad, ligesom alle mulige andre blade, men så laver vi en Facebook, det sker på Facebook, hvor der står for et byhus, hvor vi har taget et billede, eller fået et billede af nogle helt almindelige huse, og så et hus, som overhovedet ikke passer ind. Og så har vi skrevet nogle af brugernes kommentarer til det. Så her formidler vi noget omkring det visuelle i boligbyggeri, som nu er den rimelig klassisk, fordi den... Altså, men der siger folk så, at de ikke synes, det er særlig pænt, og det skal man overveje, og det skal man tænke på. Men det kunne lige så godt være jeres bedste råd til at undgå skimmelsvamp, eller det der med, hvordan husker man at lufte ud og sådan noget. Det kunne jo også være noget her. Så det vil sige, vi ved at reklamere for, eller ved at gøre opmærksom på, at vi har Facebook-siden på Facebook-boliglyst.dk. Der formidler vi indhold, plus at vi siger, at vi er derude. Ja. Og plus I inddrager også brugerne i artiklen, og I fortæller ikke bare like os på Facebook. Altså I fortæller lidt om, hvad I laver på Facebook, og bruger det lidt som en appetitvækker. Og det næste er så, nu det her blad, det udkommer i de her dage, men det næste er så, at jeg tager et billede af det her, og så lægger det tilbage på Facebook, og så siger, hej, de navne, der står her, I er faktisk med i vores blad, tak for det. Så der kommer noget ego-baiting, som man kalder den slags, ikke? Ja. Så man igen, altså man kører rundt hele tiden, for at have den samme historie, og det er der, vi har ikke vil kalde det budskab. Ja. Fordi det her, det hjælper jo også brugerne hele tiden at have det in mente, at man skal lufte ud, hvis det handler om. Så, men her har du inddraget brugerne, og det som de har interageret med på Facebook-siden. Ja. Det tager du med i magasinet, og så først bagefter fortæller du dem, at de er med. Er det okay? Overfor jeres brugere? Det er de trygge ved, at de først får det vide bagefter. Ja. De er bare glade for at blive involveret og brugt? Eller? Ja, oftest laver vi, når vi spørger om den slags, så skriver vi altid, nu skal jeg ikke sige altid, for det, så har vi sikkert glemt det en enkelt gang, men ofte skriver vi med, at det er noget, som vi skal bruge i vores bedre hjem, og så ved folk jo, at vi bruger det der. Ja. Eksempelvis, vi gør det også med konkurrencer, hvor som jo er totalt fy og nej konkurrencer på Facebook og den slags. Det er jo ulækkert og klamt. Men det er det kun, synes jeg, hvis man gør det på en måde, hvor det bare er en konkurrence for konkurrencens skyld eller for trafikkens skyld. Ja. Vi kører i dag en konkurrence, som handler om, at man kan få sådan nogle malerier, som er støjdæmpende, lavet af et eller andet materiale. Og så udlodder vi sammen med en sponsor et maleri, jeg tror det er omkring 3.000 kroner, og så kan man få et billede af dig, eller hvad man nu synes, man gerne vil have på det. Bedre, og det får man. Bedre portræt måske? Eller? Ja, et smukt portræt. Ja. Men det kan man så hænge op på væggen, og så støjdæmper det så i det rum, man nu engang er. Ja. Og det gør vi, fordi vi gerne vil have nogle billeder af, i det her tilfælde ofte børn, men vi har spurgt, hvem larmer mest, og det er så de her børn, som larmer mest, og har vi spurgt, tag et billede af, hvem ellers der larmer mest i et rum, hvor der er rigtig meget larm. Ja. Fordi så får vi nogle billeder, som vi måske kan bruge i vores artikler, eller til et billedgalleri, hvor vi kan gøre opmærksom på, jamen der er meget larm, hvis du har
har nogle børn, som skriger, eller tramper i gulvet, eller hvis der er en hund, der larmer, eller hvad fanden det nu er, der kan larme. Ikke? Og så på den måde gør vi opmærksom på alle de, nu kan jeg ikke huske, hvad reachen er i dag, men der skal nok være 2.000, 3.000 eller sådan noget. De bliver gjort opmærksom på, at det der med støj i hjemmet er noget, som altså det er irriterende, og der er med det her maleri eller billede, som du kan vinde, der er en måde at komme udenom det, men selvfølgelig har vi også sat links ind til vores 10 gode råd om, hvordan du undgår støj i hjemmet. Ja. Så på den måde bruger vi konkurrencen til at få skabt noget indhold. Vi skaber de her relationer til vores brugere, fordi vi har interaktion på Facebooken, og så gør vi dem opmærksom på hele problematikken omkring støj, og hvad man kan gøre ved det, hvis ikke man vinder det her maleri. Så det du egentlig siger, det er, at konkurrencer har været bandlyst i mange kredse. Ja, altså man bruger dem, ikke? Men altså, de er i hvert fald set ned på... Men det er okay at bruge, og det har en effekt at bruge konkurrence, hvis man tænker det ind, og det giver en rød tråd, eller man er sikret en rød tråd i forhold til emnet, og i forhold til måske virksomhedens DNA, og hvad er det, man beskæftiger sig med. Ja, altså man skal bare sørge for, at det understøtter den strategi, man nu engang har. Og for os er det at øge livskvaliteten. Og en af de ting, der øger livskvaliteten, det er, at du ikke er hjem, hvor der er konstant larm. Ja. Så hvis du har deltaget i den her konkurrence, du har ikke vundet, men du har blevet klogere på, at man kan sætte noget op her, eller noget tag, eller loftsænkning, eller bare altså, lægge tæppe på, eller et eller andet, hvad det nu kan være, ikke? Ja. Så er vi nået ret langt med en konkurrence. Altså, der skal ikke mere til. Og på samme måde kan man jo også, hvis man skal tænke det mere i en kommerciel sammenhæng, så kan man jo sige, men hvad ellers det service, det produkt, som din virksomhed har, det kan man, hvilken pain gør den noget ved? Så hvis du laver en konkurrence, som sætter fokus på den udfordring, som køberen har, jamen så gør du opmærksom på den udfordring, og så på en eller anden måde har du jo svaret med dit produkt på det. Hvis det skal være sådan, altså fra 1 til 2, der kunne også være, at man skal nogle veje ind igennem først, så det ikke bare er udfordring, vi har løsningen, det er måske den er lidt hårdt sat op, men for os giver det mening, fordi vi er ikke helt så kommercielle som så mange andre. Den sidste ting, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om, det er, nu har vi snakket om det her med at skabe indhold, som er en helt naturlig ting for jer. Det er jo præmissen for hele jeres tilstedeværelse også. For rigtig mange virksomheder, der er det, og medarbejdere, der sidder og får at vide, at de skal lave indhold, der kan det være ret grænseoverskridende. Et er at lave indhold, som også er relevant for brugerne, og noget andet er det her med at skulle dele det ud til en målgruppe, man ikke ved, hvad man er på forhånd. Der har I selvfølgelig en fordel i, at I er velbevandrede i det at arbejde med indhold. Ja. Men hvis du skulle give et par gode råd til dem, der sådan sidder lige på webben til at gøre noget mere, og for netop at få skabt et stærkere talerør og få drevet noget trafik ind til hjemmesiden, hvad vil de gyldne råd så være? Altså det er et kæmpe spørgsmål, du stiller der. Lad os gå ud fra, at det er, vi taler til en virksomhed, som har nogenlunde styr på deres konverteringer og lead-genereringssystemer, fordi ellers er det der, man skal starte, ved at mene. Men hvis ikke man har så meget erfaring med det nu, eller ikke arbejder systematisk med at værdisætte sin lead i sin pipeline og konverteringer digitalt, så skal man starte med at tage fat om det. Det vil jeg starte med, fordi altså hvis du ikke for at drive trafik ind til dit site, det gør du, fordi du gerne vil skabe de her relationer med mennesker, som der ligger en konvertering i på et eller andet på sigt, ikke? Ja. Og hvis du ikke har det på plads, hvorfor så lave trafikken? Altså, men på den anden side må man sige, masser af trafik ind, så laver vi det bagefter. Men på en eller anden måde, så synes jeg måske, man snyder brugerne en lille smule ved, at lige nu der prøver vi så ikke at sælge der noget som helst. Men om 3 måneder, når vi har fået vores lead-genererings white paper system op at køre og det der, så prøver vi at få dig ind. Så det er måske lidt falsk. Men nu jeg skal ikke sige, hvad man skal gøre først. Men i hvert fald, nogle af de elementer, der er vigtige, er lead-genereringsdelen, få det på plads i hvert fald, og så få noget af det her indhold, der hjælper brugerne. Og så, altså selvfølgelig, der er nogen, der skal sidde og tænke, hvad er det, hvad giver god mening? Altså spørg kunderne, hvad fanden er det, de har brug for? Og så hver eneste gang, man finder ud af, hvad er deres penge, skriv noget indhold omkring det, få SEO-analytikeren med ind over, lige sige, hvilke ord er fornuftige at bruge i forhold til, hvad ellers vi har gang i. Ja. Og så lad folk komme med idéer, og gøre det selv, hvis de har lyst, og lad være med at få dem til at gøre det, hvis de ikke har lyst. Og så bare de kommer med idéerne.
og så få en journalist eller en marketingsmedarbejder til lige at redigere sprog til, så det er på det niveau, man gerne vil have det, også for at sørge for en rød tråd. Så man skal ikke presse det ned over folk, men man må gerne sådan motivere og opfordre til det. Og jeg tror, at mange sagtens, altså det gør jeg sgu også, jeg presser lidt for hårdt på, og så får man noget... hold nu kæft, nu skal du ikke presse så meget på, og så lærer man lidt af det. Så det skal man også finde ud af, hvor man lægger det henne. Og det samme, det gælder distributionsdelen. Hvis vi glemmer alt om, hvad det hedder, nyhedsbrev og sådan noget, man mere ser på kollegaer og medarbejdere. Finde ud af, hvem der har lyst, og hvem der ikke har lyst. Og der ved jeg har presset på, for jeg synes jo bare, at man skal være på Twitter, og man skal være på Google+, og alt, altså, det er jo ikke de steder, man ikke skal være. Men sådan er der jo ikke alle, heldigvis, der er. Så find ud af nogenlunde, hvor folk er henne, hvad de har lyst til, og så give dem redskaberne til at kunne gøre det. Fordi på Twitter, det er, altså man fatter ikke, hvor omstændigt det der skide system er. Altså når først du kan det, så kan du det. Men hashtags og snabelager og punktummer foran et snabelag, hvorfor fanden? Altså det er sindssygt omstændigt for nogen, som ikke ved, hvad det er, det handler om, og som ikke har det her marketing fokus på tingene. Så giv dem redskaberne og lad dem forstå, og uden at presse uden at presse, men også give lidt en gulerod for, jamen det giver god mening for os. Fordi igen, nyhedsbrevet startede på 0 personer, nu er vi oppe over 100.000. Alle medarbejderne har, altså man har jo nogle relationer i sit netværk, for 150 og op efter sådan, ud fra sådan en relationsteori. Så hvis du har 100 medarbejdere, og de har, lad os bare stige 150 tættere relationer, eller på LinkedIn, hvor der selvfølgelig er flere inden for sit eget felt, jamen gang det op med de antal medarbejdere, ikke? Så når du er hurtigt op over, hvad de gængse printaviser kan levere af distribution i dag. Ja. Der kommer vi lidt tilbage til måling. Altså det er automatisk en af de rigtig gode ting ved en digital indsats, det er jo også, det er meget nemt målbart. Og de fleste virksomheder har nogen, der sidder med i det digitale team og har forståelsen for det, og skal måske rapportere videre i systemet eller til andre afdelinger og sige, hvorfor er det så eller hvad er det så, det virker ved vores indsats? Er det noget, I har standardiseret eller udvikler I det hen ad vejen? Nu er du lidt inde på det med, at I måler på jeres lead og jeres konverteringer osv. Men har I ligesom det her, det er skabelonen for den måde, vi måler på vores indsats, og hele tiden kan kigge efter, hvornår er der en lavthængende frugt, som hvornår skal vi gå på Pinterest? Eller skal vi gøre mere på Facebook, eller skal vi gøre mindre på Facebook? Vi er ikke derhen endnu, at vi har skabeloner for, hvordan vores emner skal køre over tid, både udviklingsmæssigt og så distributionsmæssigt. Altså vi gør det jo, men vi har ikke en tilstrækkelig strukturel skabelon for det. Nej. Det er en af de ting, som vi arbejder med nu, og det er måske ikke der, man skal starte. Det er nok et step 2, 3, 4. Altså til at starte med, få lavet det indhold på baggrund af det, som brugerne interesserer sig for, og så motivere dem, som synes, det er sjovt at være på social og bruge det i professionel sammenhæng. Der vil jeg starte, hvis man er sådan i total basic, og så selvfølgelig lave konvertering og data indsamling, monitoreringsdelen på det sammenhæng, samtidig med. Og så til sidst, du må bestemme det til sidst, men jeg vil også sige, sørg for at hjælpe de der brugere, og hjælpe medarbejderne. Altså det handler om hele tiden at hjælpe andre. Selvfølgelig man skal hjælpe der, hvor det giver mest mening. Altså, hvis der er 10 mennesker derovre, der har brug for hjælp, og der er en, der er der, og man kan gøre det samme, altså ved at lave et stykke indhold, så er det måske bedst at hjælpe de 10 først, og så tage den ene bagefter, fordi man er nødt til at prioritere, vi har ikke uendte ressourcer, der er ingen, der har. Men simpelthen hjælp ud fra den betragtning, eller hjælp ud fra det, som dine kunder og potentielle kunder har brug for. Og hvis jeg må lave en cheap plug, så kunne man jo lytte med på Help Marketing, som er den her podcast, som jeg har lavet om samme emne. Så hvis det er interessant, så gå helpmarketing.dk, hvis det er noget. Men uanset om man lytter med eller ej, så er det sgu vigtigt at hjælpe derude, fordi det, som der i sidste ende langsigtet trækker kunder ind. Ja, super. Vi er kommet rigtig godt omkring. Jeg synes, vi har fået et rigtig godt indblik i, hvordan er det hos Polius arbejder med det. Med den fordel selvfølgelig, at
man er specialiseret inden for at dele viden og indhold, og lave indhold. Men i hvert fald opfordringen er her med bragt videre til at ture og komme i gang med det. Ture kaste sig ud i det, begynde at værdsætte dialogen med sine brugere og sine kunder, tage læring med, og hele tiden øge relevansen i det indhold, man bringer ud, og kigge lidt på sine distributionskanaler. Sige, hvor er det, vi vil skabe vores talerør henne, og hvad vil vi have ud af det? Hvad skal den målbare effekt være? Og skulle man have et spørgsmål, altså hvis man har et eller andet helt konkret, altså tage Twitter på @Bolius, eller find os på Facebook eller sådan noget, altså jeg hjælper meget gerne videre, hvis man har et eller andet spørgsmål, hvordan man gør den slags, så endelig. Det handler om at hjælpe, ikke? Lige præcis. Super. Tusind tak for din tid, ikke? Ja, selv tak. Så blev vi lidt klogere på Bolius og deres erfaringer med digitale og sociale medier. Hvis det giver anledning til nogle spørgsmål eller en anden form for nysgerrighed fra din side af, så er du selvfølgelig velkommen til at komme med kommentarer i kommentarsporet hernede, eller stille spørgsmål. Og ellers så næste afsnit, det vil vi tage ude ved lokalbasen.dk. Vi ses.